I dag skal I se noget om, hvordan dyrene snakker sammen. Goddag solskin. Goddag sommer. Goddag 2 uger med sjov og leg. Hej, Freddy. Hej. Vent lidt. Jeg er på ferie. Jeg behøver da slet ikke at snakke med dig. Nå. Tak, Zack. Goddag, hund. Hotel Malamar, og helst lidt hurtigt. Hallo? Hallo? Har du problemer med at forstå ham, Freddy? Det er nemt nok at flyve halvvejs rundt om jorden, men det er at få en taxa lige ned ad vejen. Måske kan han ikke forstå dig. Nå, tror du ikke? Kør mig hen til Hotel Malamar. Nej, Freddy, det hjælper ikke noget at tale langsomt. Han forstår jo slet ikke dit sprog. Jamen, skal jeg så tale ligesom en hund? Vov, vov. Vuff, vov. Hey, fister, vent. Jeg er ikke ekspert i hundesprog, men jeg tror, du har fornærmet den. Jeg sagde jo bare vuff. Det er ikke altid det, man siger, men måden, man siger. Man vil tale med dyr, så må man gøre det på deres måde. Men de laver bare larm. Det er ikke bare larm. De siger noget med deres lyde. Kommunikation er jo at fortælle andre noget vigtigt. Men det er ikke altid ved hjælp af lyd. Hvordan det? Hvisker de? Nej, de bruger kroppen. Ligesom tegnsprog? Ja, en slags. Tag nu de her lemurer. Nej, ellers tak du. Jamen, så kig da. De bruger deres halebevægelser, som de andre lemurer forstår. Men det stinkdyr fjoller da bare rundt. Det fjoller ikke. Det siger, pas på, eller jeg strinter på dig. Ad, en klapperslange. At den lyd betyder i hvert fald løb. Kommunikere på. Nogen kan være svære at tyde. Den leopard siger måske, har jeg ikke en smuk hale? Ja, men det er faktisk et tegn til hendes unger om at holde modet oppe. Nogle gange gør de noget kun for at vise sig. Det vidste jeg da godt. Ja, det er helt klar over. Hvad for noget? I modsætning til dig, Freddy, så praler dyr som regel for at tiltrække en mage. Se mig, se hvad jeg kan gøre, se hvor stærk jeg er. Jeg er kun på ferie i 1 uge. Jeg får aldrig lært alle de sprog. Du skal bare være opmærksom. Og husk så, at handling kan udtrykke mere end ord. Endelig fandt jeg da hotellet. Hallo? Jeg mener... er der mon lagt nogen beskeder til mig? Har min mor ringet? Altså, i telefonen? Din mor? Nej, hvor kært. Hun tænker på mig. Nå da. Hvem siger, at man ikke kan få ordentlig betjening nu om dage? Nej. En besked. Er der en besked til mig?
Måske er der noget i dueslaget. Ah! Jeg tror faktisk, han prøver på at sige, at der er en besked. Ja, måske. Eller også skal han tisse. Det er hans måde at tale på. Ja, men hvordan får jeg beskeden, hvis jeg ikke forstår, hvad det er, han danser? Beskeder er ikke bare noget, man får på papir og telefonsvarer. Jo, det bruger måske også e-mail. Nej, og det er Thomsons gazeller. Så skulle ham Thomsen tage og lære dem at bruge e-mail. De bruger græs til at give besked med, og handgazellerne skriver med deres øjne. Nu synes jeg altså, du er for langt ud. Ikke for... Han er nødt til at lægge beskeder til de andre hanner om, at de ikke skal komme ind på hans territorium. Gazeller har nogle kirtler ved øjnene, der producerer en særlig klistret væske. Den gnider de ud på græsstråene, og når der så kommer andre gazeller, kan de lugte, at de hellere må flytte sig. Lugte er meget nyttige til at kommunikere med, men galagoen har en helt anden måde at give beskeder på. Ad for katten, er den ikke ren lige nu? Jo, men det er dens måde at markere sit territorium. Den sætter duftspor på alle de grene, den færdes på, når den i måneskin hopper rundt fra træ til træ. Ja, der er nogen, der er nødt til at stå op og tisse om natten. En gang er ikke nok. Den må gøre det hver gang, den hopper over i et nyt træ. Hvorfor forstår den anden galago ikke beskeden? Samtidig skal der mere end et duftspor til for at holde andre væk. Hør I to, lad være med at slås. Der træer nok til at begge to. Det var bedre, men jeg kan godt forstå, at ham den anden blev sur. Hvorfor det? Hvad vil du synes om, at nogen tissede på dit træ? Freddy, Freddy, nu skal vi have dit nyhedsmagasin. Hvad? Nu? Ja, nu. Af banen! Nyheds-Freddy er på vej! I dag skal vi have en rapport fra vores trætopsmedarbejder. Og skildpadder slået i gymnastikfinale. Men først en sensation. Bi dronning på diæt før dansekonkurrence. Det siges, at dronning Bi er gået på en sukkerfri diæt for at tabe sig så meget, at hun kunne komme ud af bikubens dør til det årlige insektdiskutale mesterskab. Informerede kilder siger, at bier taler sammen ved at danse. Og en chokerende afsløring fra en bikube et hemmeligt sted fortæller os, at arbejderbier fodrer deres dronning udelukkende med kogte kronblade og mager pollen. Mens dronerne underkaster hende en hård, streng samtaleterapi. Det vil sige en masse snak. Vi talte med en af dronerne og spurgte, hvordan dronningens chancer er for at vinde. Af sikkerhedsmæssige grunde bliver hans udtalelser læst af en skuespiller. Jeg spurgte først, hvad det var, dronningen ville sige med sin dans. Det er desværre fortroligt, Freddy. Jeg vil kun sige, at jeg tror, at hun har en reel chance i år. Hendes majestæt har købt nyt dansetøj. Det er selvfølgelig stribet, og hun øver sig i at danse rundt om en revolutionerende ny type sportstaske. Vi tror, at hun har været meget interessant at sige. Må de købe den? Ikke om de så fik den gratis, Freddy. Jo. Faktisk er virkeligheden mere fantastisk end din historie, og du havde ret på ét punkt. Nå, men det var da meget godt.
Bier har noget vigtigt at fortælle, når de har opdaget, hvor der vokser blomster. Blomsternes nektar er det, bierne lever af, og de fortæller sig hinanden, hvor man kan finde nektaren. Den her arbejdsbi forklarer de andre bier, hvor honningen er, ved at lave en kompliceret dans. Ha! Så har jeg altså to ting rigtigt, på en måde. Ved at bevæge sig i forskellige mønstre, viser den de andre, hvor blomsterne er. Altså først til højre, og så til venstre, og så lige ud forbi pæretræet. Det er rigtigt, Freddy. Men hvad så, hvis de farer vild? Det gør de ikke. De bruger solen til at finde vej. Det er ligesom at bruge et kompas. Det er da utroligt. Deres stedsans er næsten lige så god som min. Jeg tror ikke engang, du kunne finde vej ud af en madkasse, Freddy. Nå, det tror du ikke. Så bare vent og se. Hvor skal du hen, Freddy? Bare en lille tur. Farer vi? Ja. Vil du have hjælp? Nej, ellers tak. Kan jeg selv. Undskyld. Jeg mener... Gommel. Freddy, du taler kalkunsprog. Ja, ja. Er det her vejen til museet? Så jeg skal lidt længere, og så til venstre? Nej, højre, venstre. Aha. Jeg synes, du sagde, du talte kalkunsprog. Ja, men ikke jeg forstod det. Hvad siger han? Jeg tror, han vil have, at du skal gå den vej. Jeg kan da godt lige prøve at gå med ham, hvis det skal være. Freddy? Du ved nok, at når et dyr siger, følg mig, så er det normalt, fordi den prøver at tiltrække en mage. Nå, jeg er nu ikke lige til kalkuner. Bare rolig. Men du kan være glad for, at du ikke har det ligesom løvhyttefuglen, når den skal finde en mage. Er hun da meget krævende? Ja, i hvert fald når det drejer sig om reden eller løvhytten. Hannen er nødt til at bygge en meget stor og smuk hytte, hvis hunden skal godkende ham. Det går aldrig godt for ham. Se der, hvordan den roder. Men se der. Det er nu ikke rod. Løvhyttefuglen samler alt muligt sammen for at lave en flot rede. Fjer, perler eller snor. Og det skal alt sammen være blåt. Altså, undskyld, men hvorfor kan hundfuglen bedst lide blåt? Det er der ingen, der ved. Nå, men måske tænker hun, pæn farve, nydelig lavet. Han forstår arbejde, han vil nok blive en god far. Eller hvad? Ja, sådan er det. Tag hun om sig. Alle venter i spænding. Hun tager ham. Så behøver han ikke være ked af det mere. Det er nu ikke altid, det er så nemt at finde en mage. Heller ikke, selvom deres beskeder er meget tydelige. Den her rype kan ikke sige almindelige fuglelyde, så den meddeler sig ved at tromme. Det ville da være mere romantisk med en violin. Ja, måske. Men trommelyden kan nå meget længere omkring. Han sidder på en hul træstamme og slår med vingerne, og træstammen får så lyden til at forplante sig langt væk. Han kan også få lyden til at skifte retning, sådan at hans tromme kan nå rundt i hele skoven. Men det nytter ikke. Der er ikke nogen hunder til at høre ham. Nå, stakkels fyr. Han skulle nok hellere sidde et andet sted. Ja. Kommunikation virker jo kun, hvis der er nogen at kommunikere til. Nå, de ser venlige ud. Du klarer dig vist meget godt, Freddy. Selv med dit ringe ordforråd. Tak.
Hvad har madforråd med det at gøre? Ordforråd. Ja, selvfølgelig, men jeg kan jo kun sige goddag og følg mig. Aha, når det er derfor. Derfor hvad? Hør lige her. Vi er venligst forsvind. Jeg sagde, forsvinde. Wow, gobbel, mu, og alt det der. Jeg tror, der er smuttet et eller andet i oversættelsen. Bare de her var smuttet. Hvordan siger man, forsvind? Det er en vigtig del af kommunikationen at kunne bede en anden om at forsvinde. Ja, især hvis det drejer sig om mad. Du er ved at forstå det. Den her solrikse er normalt en stille fugl. Det er nemlig en god idé at snige sig ind på maden. Men den kan godt være strid, når det er nødvendigt. Ej, pas på! Nu må solriksen tænke hurtigt for at passe på sin fangst. Nemlig. Smut bare, det vil jeg også gøre. Man skal ikke spøge med sådan nogle tænder. Jeg tror nu ikke det første, jeg ville finde på, var at danse flamingo. Men han danser ikke. Se lige hans vinger. De har et mønster ligesom øjne. Nemlig. Solriksen prøver at skræmme kaimanen væk ved at se større ud. Det er løgn. Hvordan kan den være så dum? Tænk engang, at den bare forlytter sig. Høj, sikke en modig fugl. Og når de så er to fugle, kan de samle alle de fisk, de vil, før kaimanen kommer tilbage med forstærkning. Men dyr af samme art kan skam også godt diskutere. Ja, det gør mig og min fætter Rix. Det er godt, vi kun ses én gang om året. For zebraer er parringstiden fuld af diskussioner, og i zebraflokke kan der være op til 8 hunder for hver han, så der er noget at slås om. De bider og de sparker, men for det meste bruger de ørerne. Ørerne? En zebra med ørerne tilbage siger, forsvind med dig, eller jeg bliver hissig. Nå da, skynd dig væk. Det er nogle gode fartstriber, de har. Hvorfor er de uvenner? Måske er det 2 hunder, der slås om en han. Når de ikke er sure mere, så rejser de ørerne igen. Det er smart at kunne snakke med ørerne, hva'? Og nu, mine damer og firbenede herrer, nu er tiden inde til uddeling af Freddys gyldne firben. Og de nominerede som alle tiders bedste talende dyr er... På tredje pladsen finder vi i dag Galagoen. Den er ikke særlig stuering, men den er god til at markere sig. Anden pladsen går til zebraen, som okser rundt. Selvom den er en hest og snakker med ørerne. Men guldmedaljen for at være alle tiders bedste talende dyr går til katamarien. De lever i store familiegrupper på Madagaskar og er familie med aber og faktisk også med mennesker. I en gruppe kan der være op til 24, så er de nødt til at snakke meget sammen for at finde ud af, hvem der er hvem. Derfor har de mange måder at kommunikere på. For eksempel afsætter de duftspor, eller de kalder, eller de bruger nogle særlige duftkirtler på håndledet til at afsætte nogle andre duftspor. Men først og fremmest bruger de halen. Den er næsten lige så lang som et baseballbat. Man kan svinge den i luften, så andre kan se en. Halvdelen af tiden går de nemlig nede på jorden. De er også gode, når de har deres berømte stinkkampe. Hvad snakker du om? Reglerne er nemme nok. Man gnider halen mod håndledet, indtil den er smurt godt ind i luften. Og så svinger man den helt vildt i luften, så man slet ikke kan lugte sin modstander mere. Og så den, der stinker mest, har selvfølgelig vundet, ikke? Og så har han også gjort størst indtryk på hunderne. Med så mange måder at kommunikere på, er det klart, at katamarien vinder første præmien som det mest fantastiske talende dyr. Mm-hmm.
Nå, er det sandt? Godt. Hvad siger den? Det aner jeg ikke en pind om. Og det begynder at blive lidt kedeligt. Jeg troede et øjeblik, at du faktisk havde lært den sprog. Jeg har da også prøvet. Og jeg har inviteret dem hjem på mit hotel. Fint. Så har du da nogle ferievenner. Kald det venner. Hov, lad dog være. Det er mit. Ej, bare de dog ville alle mine ting være. Et øjeblik. Det der er min frokost. Kan du ikke gøre noget? Mig skal du ikke spørge. Jeg fortæller, ikke oversætter. Kom du noget til? Hvad tror du selv? Af og til må man forsvare sin egen del. Jeg slås da meget godt. Jeg mente ikke slås. Jeg mente argumentere for sin ret. De her gelada bavianer er altid på udkig efter ballade. Hannerne er nødt til det, for de skal forsvare op til 600 mod omvandrende ungkale. Jeg synes bare, synet af ham det er nok. Det er også ideen med det. Han bruger nemlig kropssprog til at fortælle sine rivaler, at det er ham, der bestemmer. At se stor og stærk ud er også en måde at kommunikere på. Nu har han chancen. Der kommer der en anden stor fyr. Why? Nemlig, de der tænder siger, hold dig væk, eller jeg skal. De siger også, jeg har en modig tante. Nok ser de æber skrækindjagende ud, men de vil nu hellere tale sig ud af en konflikt, end våge sig ud i en farlig slåskamp. Når de råber og udfordrer hinanden, så er det for at beskytte det, der er deres. Der er ingen, der har lyst til at blive såret. Nå, bange bukse. For de fleste dyr er deres børn det, der er vigtigst for dem at beskytte. Nå, hvem ville da gøre sådan en nuttet flodhesteunge noget? Det ville ingen, når først de har mødt dens mor. For hun vejer det samme som 4 biler og kan være ret farlig. Ja, altså hvis hun ikke lige er for søvnig til at forsvare nogen, ikke? Det var ikke noget galt, Freddy. Flodheste viser, hvor stærke de er ved at blotte deres kæmpe tænder. Men det var da ikke til at vide. Det ser da ud, som om den gaber. Hvorfor? Jo, kan du ikke se, hvad det smitter? Det gør det, når nogen gaber, ikke? Hov, du taler jo med dyrene. Ja da, og nu kan jeg godt forstå dem. Det viser sig, at de alle sammen er selskabsdyr. Så har du omsider lært deres sprog? Nej, jeg fik hjælp fra ham her. Han er god til at oversætte. Det er da snyd, Freddy. Hvis du lader andre om at tage slævet, så får du jo aldrig selv lært dyrenes sprog. Og jo da. Har jeg måske ikke lige fået en papegøje til at arbejde helt gratis? Ja, ja, Freddy. Du er trods alt også et af de mest fantastiske talende dyr, jeg kender.